Okay, gutter. Er I klar? Hej, Thomas. Hallo? Hej. Hej, kan I se mig? Ja. Det skal du sige nej til. Nej. Nå, det er godt. Er I klar på en lille filmquiz? Ja. Jeg har lavet en lille filmquiz til jer. Den har jeg valgt at Det lyder meget fint, Thomas, men det plejer altså at være mig, der sådan står for den slags. Hvem er det, der er bind for øjnene? Jamen, jeg plejer også at kunne sige noget. Hvis du lige lukker 2 sekunder, så styrer jeg det her. Ja. Vi skal i gang med aftens filmquiz. Den har vi valgt at kalde Føl en film. Og lad os da bare i den forbindelse tage en lille jingle. Den kommer her, nu skal I bare høre. Hvad var det, som du mærkede der? Hvad var mon det for en film? Sådan der. Okay. Nu skal I høre her. Reglerne er relativt simple. Okay. Foran jer er der en række kasser. I skal stikke hænderne ned i kasserne, og der skal I mærke nogle forskellige effekter. Og ved hjælp af de her effekter, så burde I faktisk kunne regne ud, hvad det er for en film, vi her tænker på. Og publikum, de kan vist godt følge med, skulle jeg hilse at sige. Nede i kasserne er der også nogle bolde. Får I fat i en bold, så giver I den til mig, for den bold har nemlig et lille tal. Og det er jo et bingo-tal, som jeg læser højt. Ja. Er I sådan nogenlunde med på reglerne? Ja. Så kan jeg lige fortælle jer, at I får 1 point per rigtig gættet film, og 1 point per bold, I finder. Ja. Og jeg skal nok guide jer hen mod den rigtige kasse. Og vi starter lige præcis her ved kasse nummer 1. Hvis du rykker lidt tættere på mig her. Hvis du putter en DVD i, så er det ikke så nemt. Er I klar? Ja. Her er kassen, og så siger jeg, værsgo. Hvad er der i? Der er en hat. Op på fars hat. Nej, desværre. Hvad er det? Det er Indiana Jones. Det er rigtigt! Indiana Jones! Hvad var det? Det var Indiana Jones. Det er rigtigt. Men var der en slange dernede? Der var en slange. Nej! Jo. Og det er jeg er glad for. Jeg fik bare en slange, eller en hat og en pisk. I rørte begge to ved den. Den var kun 81 meter lang. Okay. Nu er vi ved næste kasse, og værsgo. Okay. Ja. Ja. Der er også nogle bolde dernede. Det er ikke is. Det er ikke is. E.T. Nej, det er ikke is. Det er ikke E.T. Emil fra Lønneberg. Nej. Det der... Er det æg? Nej, det er ikke. Men det er, vi er inde på noget rigtigt. Det er madvarer, vi er ude i. Det er madvarer, det er... Stegte grønne tomater. Nej, det kunne det være. Nej, hvor er jeg dårlig til. Jeg hjælper lidt. Det er noget tegnefilm, vi er ude i. Det er Ladybug-bunden. Nej. Ratatouille. Det er rigtigt! Og jeg fik en bold også. Nej, hvor er det lækkert. Haha, det kører med. Og vi finder et tal på bolden her. Og vi siger nummer 59. Og det var 3-0 til mig, så. Så det er 3-0 til dig. Så stopper vi lige her en gang. Vi stopper her. Her foran jer, der er den næste, I skal røre ved. Det er så et menneske. Det er virkelig ked af, at vi har altså mad på fingrene nu. Det må være... se mit smukke navle. Nej, det var det ikke. Spider-Man? Ja, han er spider. Det er Batman. Det var Spider-Man. Det var Spider-Man. Der er kugler på ham. Nu skal du ind i kampen, kammerat. Ja, jeg skal ikke tage til Anders. Vi har næste kasse her. Og værsgo. Det står altså 4-0. Nu må du sgu lige komme ind i kampen, du. Sand. Mumien. Hvad for noget? Mumien. Nej, jeg tror, der er noget dernede. Jeg glemmer helt at gætte. Ej, hvor er jeg svedig til det her, mand. Aftens næste tal, nummer 27. Der er bare sand her. Er det Lawrence of Arabia? Nej, men det minder om sand. Det er ikke sand. Mumien, det er mumien. Nej, det er ikke sand. Det minder om sand. Det er noget, man kan spise. Sukker? Nej, det er ikke sukker. Salt? Nej. Salt? Der er et film, der hedder Salt. Ja. Men altså... Det er samme farve som sand. Det er farve. Altså sandfarvet? Altså, det kan godt være, det kan godt være svært, Er du begyndt at kæle med mig? når man ikke har fået det lært. Altså, kan I følge mig? Krummerne! Ja! Yes! Okay. Hvorfor var der så sand? Jeg sagde, nej, ikke sådan, der var sand. Okay. Det var så, men hvad var det så en udligning til 5-1 eller sådan Jeg tror, det står 5-1, ja, desværre. Kom så. noget? Hvad har vi her? Hvad er det? Klamt. Hvad? Det er klamt. Det er klamt. Det er Apelens planet. Det er en... Ablernes Er der ikke andet end... Er det ikke det, der hedder? Nej, jo. Ej, var det nu lækkert? Nej, det er ikke den. Pakket okse... Hvad siger du der? Hvad sagde du der? Altså, hakket kød? Hakket... Ja, det er da ikke helt ved siden af. Og hvad kalder man også hakket kød? Hvad var det ulækkert der? Hvad kalder man hakket kød?
Kød. Hvad kalder man også? Man kalder det flæske, et eller andet. Fars. Ja. Op på fars hat. Ja! Nej, det ved jeg ikke. Det er en farshat. Ej, hvad hedder han? Ej. Jeg tror godt, I må... Er der flere, Thomas? Det var den sidste. Og jeg mener altså, at stillingen endte 6-2. Jeg tror 5. Var det 5-2? Ja, 5-2. Og hvis vi laver 5-2 om til et tal, så må det være... 52 er det næste salgspil, så. Og ikke mindst er det en røvfuld til dig. Sådan der. Har jeg haft fingrene ned til den der? Der er løgpyton. 1-4 slag. Der er en bold dernede, Joachim. Prøv lige at tage bolden. Ja, okay, jeg holder slangen, du tager bolden, ikke? Tag nu bolden, mens jeg tager hans opmærksomhed. Sådan der. Nummer 90. Gamle Ole. Så er den døbte Ole. Wow.